så har du måske spekuleret på, hvordan du kan gribe den proces an. Det er ret nemt at flytte dine data fra din iPhone til din Android-enhed. Alt du skal gøre, er at sørge for at have Google Drive-applikationen downloadet. Du kan blot hente Google Drive fra din app-butik, så du kan downloade den fra app-butikken og bruge den ved blot at tilmelde dig eller have en eksisterende Google-konto og logge den ind på dit drev. Nu kommer den interessante bil. Hvordan overfører du så disse data fra din iPhone til din Android? Nu skal du blot klikke på plus-ikonet, klik på Upload fil, og derefter vælge billeder og videoer. Og når du så har valgt de billeder og videoer, du vil uploade, lad os bare gå videre og vælge tilfældigt et. Klik på Upload, og den vil blive uploadet til dit drev. Bare klik på Upload, og uploaden vil være færdig næsten øjeblikkeligt. Nu skal du blot åbne Google Drev på din Android, men sørg for at downloade Google Drev og logge ind på den samme konto på din Android. Så klik på Google Drev, log ind på den samme konto, og alt du skal gøre er at opdatere, og så finder du det billede, du har uploadet.